Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som altid handler om noget med ADHD, autisme eller noget, der ligner. I dag er det sådan en lille opsang til folk, der er ligesom mig. Jeg er nemlig pædagog af uddannelse i hvert fald. Og i hele mit arbejdsliv har jeg lært, at 3 ugers ferie er meget vigtigt for børn. 3 ugers sammenhængende ferie, det er meget vigtigt. Og vi pædagoger, vi skriver det gerne på Facebook, vi skriver det gerne på opslagstavlen i institutionerne, vi gør meget ud af, at I forældre, I får at vide, at 3 ugers ferie er det bedste. Måske er det også det bedste for os, for det er nemmere for os at planlægge vores ferie. Men jeg er også mor. Jeg er også mor til flere børn, hvor flere af dem har både ADHD og autisme. Og jeg er ven med rigtig mange mennesker, som har børn med diagnoser. Og for os er 3 ugers ferie nogle gange mareridt. Både for vores børn og for os selv. Allerede da mine børn var små, der måtte jeg gøre op med det der med de der 3 uger, fordi det virkede bare ikke. Ikke fordi jeg ikke ville være sammen med mine børn. Jeg elsker mine børn, vil gerne være sammen med dem. Også nu, hvor de er voksne. Men 3 ugers ferie, eller bare en uge, hvor alle er samlet, det er bare massivt hårdt arbejde. Og mine børn trives ikke. Jeg holdt ferie på en meget alternativ måde. Jeg havde ferie, jeg var skolelærer dengang. Og havde sommerferie, ligesom børnene. Og hver mandag og fredag, så havde den ene fri. Hver tirsdag og onsdag havde den anden fri. Og så delte vi ferien op på den måde. Jeg havde børn hjemme i 4-5 uger. Men ingen af mine børn havde 3 ugers ferie. Og pædagogerne skal mig ud. Det var ikke barnets tarv, og hvad jeg ville sige til, og så videre. Og jeg måtte bare... Først var jeg meget ked af det. Først prøvede jeg virkelig at holde 3 ugers ferie. Men jeg måtte bare sande. Det passede bare ikke til min familie. Jeg havde 2 børn dengang, som slet ikke kunne holde hinanden ud. De kunne ikke være sammen. Så hvis de var hjemme begge 2, og vi havde fri, så var det noget med, at den ene måtte tage den, altså manden måtte tage den ene, konen måtte tage den anden, og så måtte vi gå hver sit sted hen. Og når jeg holdt ferie på den anden måde, hvor de havde ferie på skift, så kunne man, så måtte jeg godt nok på stranden 2 gange, eller i zoologisk have 2 gange, eller hvad det nu kunne være. Men alle slappede af og hyggede sig. Så det her skal være mit opråb til pædagoger. Lad være med at tage det som en lov, at alle har brug for 3 ugers ferie i træk. Det er ikke alle, der har det. Alle har brug for ferie, alle har brug for at pille stikket ud. Men alle har brug for at trives i den familie, de skal være sammen med de 3 uger. Nogle af de mænd, forældre, jeg kender, er, når vi kommer til ferietid, så trængt. Og de magter næsten ikke at være far og mor længere. Det, de magter allerbedst, det er at være børnefri. Bare en dag. Bare en dag om ugen måske. Bare de 3 ugers ferie, at de ved, at hver onsdag, der er alle børn i institution. Og ved du hvad, det bliver den allerbedste familie af det. Det bliver ikke den allerbedste familie af, at de alle sammen er hjemme i 3 uger. Der er også mange børn, som har ADHD eller autisme eller noget, der ligner, som synes, at 3 uger, hvor hele dagsrytmen bliver brudt op, hvor hele alle rutinerne er anderledes, og måske er en familie, som ikke er så struktureret, som institutionen er. For dem er 3 ugers ferie ikke rart. En fridag i ny og næ kunne være rigtig dejligt, men 3 ugers ferie er det store, uoverskuelige uoplev. Så de her 5 minutter bliver vist kun til 4. Og det skal bare være mit opråb til forældre. Lyt til jeres familie og jeres ressourcer først. Og sæt ord på de der MC-pædagoger, som har lært, at 3 ugers ferie er det eneste rigtige. Og til jer pædagoger, prøv at lytte til den familie, inden I slynger ud af 3 ugers ferie, eller skriver det på tavlen, at 3 ugers ferie er det eneste rigtige. Lyt til den familie. Er det det rigtige for dem? Eller er der noget, der er bedre for dem? Og det var bare det, jeg ville sige. Og jeg håber, at alle får en skønt ferie med lige den måde at holde ferie på, som er allerbedst ferie.